Vent her, Junior. Jeg er tilbage om lidt. Nå. Er du sulten, lille fyr? Let's familie lasagne ud af huset! Jeg vil kalde dig Garfield. Let's get it. Godmorgen. Så er det bare med den store vægt! Skal det bekendtgøres til hele kontoret? Du siger stop. Aldrig, Harald. Begrav mig i ost! Livet her er pænt tæt på at være perfekt. Hvad jeg ikke vidste, var det hele meget snart ville falde sammen. Futte, jeg drømmer igen. Smæk mig lige i bæret. Jeg tror, det er et klassisk forvekslingsplot. I leder efter en anden topnuttet bedårende missekat. Kom så, Junior. Dig. Det er Viggo. Han er min far. Velkommen tilbage, Viggo. Hør her, jeg har brug for din hjælp. Fuck dem! Jeg har ikke set dig i overvis, og når jeg så gør, er du på flugt fra en bindegal kat. Vi skal have gjort dig i form. Hey, jeg er i topform, Viggo. Du har tydeligvis aldrig været på Papas Pizza, når de er libetum lørdag. Den her klarer jeg. Junior! Cheddar. Helt klar på min ostetop 26. Min orange handkat og min hund er forsvundet. Dit opkald er meget vigtigt for os. Der venter 1046 i kø foran dig. I slipper dem nu! Vi skal ud og redde min far. Den kan da så færdig. Tror du kan vinde over de skurke alene? Hvis jeg ikke kommer tilbage, så fortæl min historie. Man får da helt lyst til at hjælpe ham. Nej, det er jo sådan, han lærer det. Au, stop, nej. Au, det brænder. Au, det går ondt. Au, au, au. Du har ikke set noget.